Vi har gang i en graffiti-konkurrence mellem 10, 12, 13 af de bedste malere i Danmark siden 80'erne. Vi synes, at der er brug for nogle flere aktiviteter ude i Sydhavnen af en kvalitet, som Sydhavnen ikke altid ser. Jamen, endelig sker der noget. Det er rigtig godt, der sker noget kulturelt herude. At se, det er vi også gode til. Det synes jeg er dejligt. Og vores børn elsker det også. Der har virkelig været positiv stemning for beboerne. Det har der. Det er altid. Music. I never kiss the ass of the masses. I'm the black molasses, thick and I like. Vi har altid været sådan kendt for at være sådan et farligt sted at være, ikke? Eller sådan, der er mange bumser og der er alt muligt. Men når de unge mennesker kommer til Sydhavn, så virker det ligesom som om vi lever lidt op. Og det tror jeg gør en stor forskel udad til, så det kan jo være, at næste gang der kommer endnu flere mennesker og deltager. Fordi de hører, hvor genialt det her arrangement er. Planen med det her arrangement, det er at kickstarte en udvikling, som får københavnerne til at se med andre øjne på Sydhavnen. Det skal være et arrangement, som gør, at folk får lyst til at komme herned, fordi at de ved, at det er et sted, hvor man kan tage hen og opleve noget, der er fedt. Det er det, der er planen med det her arrangement. Det skal være det første i en lang række af sådan nogle arrangementer. Wow, that's cool.